topspin i en enhånds baghånd. Igen er det et spørgsmål om, at hvis jeg skal lykkes, skal jeg holde rigtigt på catcher. Så for at lykkes med en enhånds baghånd med topspin, så skal min laser være på 1. Og for lige at jeg kan være sikker på at få fornemmelsen, så klemmer jeg min tommeltot på 7'eren fast, så jeg har et fast greb. Fordi når jeg slår en enhånds baghånd, er det med strakt arm. Og catcheren kommer nedefra, ligesom med forhånden, og op på bagsiden og ruller parallelt. Slåfladen ruller parallelt med nettet, altså som en vinduesvisker. Det ser sådan her ud i slow motion der. Og igen giver mig god tid at sikre, at jeg har fat. Kommer ned og løfter op og stopper op. Drejer længere tilbage, skridt længere tilbage. Dropper bolden. Drejer skridt længere tilbage. Dropper bolden. Hele tiden sikre, at min laser, når jeg er færdig, vender mod højre. Igen der.